Jeg er gået over broen for at se nærmere på en ny café, der åbner nede i Torvbyen i Køge Centrum. Jamen, overbroen er lidt anderledes i forhold til andre caféer, i form af anderledes indretninger og dekorative ting, som man ikke finder på de andre gængse caféer, hvor vi har åen som vores nærmeste nabo. Hvad har fået jer til at starte den her café? Vi er to køgedrenge, født og opvokset i byen, som altid har haft en drøm om at få åbnet enten noget café op eller noget natteliv og få bidrag til Køges natteliv. Og så fik vi chancen med en unik placering i den nye Torvbyen. Og så tænkte vi, at så er det nu, vi tager den. Nu er jo en sports- og eventbar. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at man kan komme ned og se sport på storskærm. Tour de France, fodbold, basketball. Hvad der bliver vist, NHL, NFL, alt hvad der er interessant at vise. Hvad er det for nogle produkter, I kommer til at have her? Vi satser primært på det italienske, spanske og franske køkken med hensyn til maden. Hvor du kan få alt fra gorgonzola til emmentaler i din sandwich og nogle forskellige pølse og skinke og hvad der hører til der. Hvis vi går over på spiritus-siden, så har vi et stort udvalg af verdens bedste rom har vi, verdens bedste whisky, vi har nogle af de bedste cognacer, vi har Heineken på frost, vi har champagne, mousserende vin, rosé-mousserende vin og i den dur der. For os, der godt kan lide en god kop kaffe, hvad har I så at byde på der? Der kan vi tilbyde Illy, som er espresso fra Italien, som er førende i det italienske marked. Og folk, der kender en god kop kaffe, de ved også, at den er værd at gå efter. Hvornår forventer I at åbne Overbroen? Overbroen havde forventet åbning i morgen torsdag faktisk. Men på grund af byggeriets færdige etablering har det desværre resulteret i en forsinkelse på en uge. Så vi satser på at åbne torsdag i næste uge.